Velkommen til den her instruktionsvideo, der viser jer, hvordan I installerer Office-pakken på jeres computer. Det vigtigste her til at starte med, det er, at hvis I allerede har Office-pakken i en nyere version, så skal I ikke installere den på ny. Den, man kan installere her gennem skolen, den er fuldstændig gratis, men det er også med en licens, som udløber så snart I er færdige med på Aarhus Akademi. Så derfor er det en rigtig dårlig idé at slette, og det gør den automatisk, sin købte version. Man har en meget gammel version, er det en god idé at få en nyere, da det fungerer meget bedre. Hvis man har en Mac, så skal man følge en anden instruktionsvideo, for der er et par særlige forhold. Men hvis man har en Mac, skal man også installere Office-pakken. Grunden til, at man skal installere Office-pakken, det er, fordi at det er rart for os, at vi har den samme programpakke, så gør det meget lettere for os at samarbejde, både elev og elev imellem, men også når I afleverer til lærerne afleveringer. Vi ved, hvilke programmer I har, og hvad vi kan forvente, I har. Men lad os prøve bare at komme i gang. Jeg åbner min internetbrowser. Internet Explorer er klart det bedste at bruge, men andre browser kan også sagtens bruges. Jeg går ind på skolens hjemmeside, aarhusakademi.dk. Jeg har nok allerede henne. Der er en rigtig række valgmuligheder, men den vi skal op og trykke på, det er den, der hedder ITS-portalen. For at komme ind på den her portal, så kræver det jeres kode. Den kode, I har fået til det første IT-modul. Den indtaster I, og indtaster jeres kodeord, og så er vi klar. Nu er vi kommet ind på portalen. Den giver adgang til nogle tjenester heroppe, og der er en kontodetaljer her, altså en oplysning omkring jer, jeres adresse, noget brugernavn og kontakt. Og hvis den på et tidspunkt beder jer om at komme for eksempel med et brugernavn, jamen så står de brugernavne her, og det er dem I kan bruge. Så hvis I er i tvivl om, siger, hvad er dit brugernavn, jamen så er det, hvis det er inden for Office 365, jamen så er jeres brugernavn altid det her. Så I kan altid gå tilbage og så kopiere dette her, hvis det er nødvendigt. Hvis den beder jer om en kode på noget tidspunkt, jamen så er det den kode, I brugte til at logge ind på ITS-portalen. Yes. Så hvis den beder om brugernavn og kode, jamen så står brugernavnet her. Brugernavn til at gå ind til ITS. Og brugernavn til inde i Office 365, det står der. Og koden vil være den samme. Lad os prøve at gå videre. Jeg trykker ind på Office 365. Det her det er skolens websted. Det bliver introduceret til og kommer til at arbejde med i de to næste IT-moduler. Men det der er vigtigt her, det er denne her lille tandhjul heroppe øverst i højre hjørne. Det er den vi skal bruge her. Jeg trykker ind på den. Kommer en række valgmuligheder ned her. Og den vi skal trykke på, det er den der hedder indstillinger for Office 365. Igen kommer vi ind på en ny side. Der er noget med temaer. Det er ikke så interessant. Den der er interessant for os nu her, det er den der hedder nummer 4 hernede, der hedder software. Så vi skal installere noget software, der står også installere og administrere. Så herover ligger der et link, og det trykker vi os ind på. Sådan. Jeg scroller en lille smule ned. Her øverst kan I se en række ikoner. Det er de programmer, der bliver installeret på jeres computer. Der er nogle af programmerne, vi bruger rigtig meget, og der er nogle af programmerne, vi bruger mindre meget. Det afhænger meget af, hvilke hold man har, af nogle lærere og også personlige referencer. Men I skal have dem alle sammen installeret, for I kan risikere at bruge dem alle sammen. Og man installerer dem simpelthen ved at trykke på den knap hernede, der hedder installere. Så bliver den bedt om tilladelse, og I trykker bare kør. I kan roligt have tillid til de ting, der kommer herinde. Og nu kan I se, hvorfor det er en rar idé at
gøre det her herhjemme, for du har som lektie, for det kan godt tage en lille smule tid. Hvor lang tid det tager, det kan afhænge både af ens internetforbindelse primært, men også ens computer. God del at være at lave andre ting på computeren, mens man gør det her. Både går det hurtigere, der er også mindre risiko for, at der kan ske nogle fejl. Så vi venter. Vi kan selvfølgelig spole lidt frem, hvis man ikke har tålmodighed til at høre mig snakke så lang tid. Klar, gør det. Sådan. Værre var det heller ikke. Og kan I se, velkommen til det nye Office. Den står lige og tænker. Og så er der en, der hedder næste hernede, og den trykker vi bare på. Sådan. Indstillinger. Der tager vi bare de anbefalede. Og accepterer. Igen, vi accepterer bare det her. Her kommer der et par vejledningsvideoer, og den kan man selvfølgelig godt se, hvis man har lyst til det. Men det er altså ikke et must. Jeg trykker bare næste her. Og igen fortæller den lidt om, hvad der er ved at installere. Igen, bare have tillid til det. Tryk videre. Her er der jo alle muligheder for grafikken. Det kan jeg selvfølgelig rode med, men ellers kan jeg bare videre. Så kan vi se på det. Det undlader vi lige første omgang. Og så kan I se nu, jamen, så kan I faktisk bruge Office. Mærk, at den lige står og kører her, og derfor er det selvfølgelig vigtigt, at I forbliver online, så den står og lige og finpudser det sidste. Det skal den have tid til. Det tager lidt tid. Men jeg vil lige vise, hvor det ligger henne. Jeg prøver lige at trykke på Windows-ikonet hernede. Man kan se, at varen her på programmer, den lyser rødt, fordi det er altid den i programmer. Og her kan man så over i programmerne, eller gennem den anden led, jamen der kan man se, der ligger en mappe, der hedder Microsoft Office 2013. Og hvis man trykker på den, jamen så kommer den her række af programmer, som man har fået installeret. Herfra kan man trække dem ud på sit skrivebord. Man kan lægge det og sortere det, som man vil. Men det er selvfølgelig også bare helt legitimt at lade dem ligge herinde. Men det er jo det. Den står og arbejder. Det gør den sikkert også hjemme ved jer. Lad den arbejde færdig. Og så er I klar til at arbejde videre med Office 365 og klar til jeres nye studieliv på Aarhus Akademi. Tak fordi I hørte efter.